Velkommen til Skilsmissefamiliens tilbageblik på det forgangne år og et blik ind i det nye år. 2024 bød på mange sager på det familieretlige område. I januar måned udsendte vi en rapport om børns oplevelse af børnesamtalen og kontaktpersonordningen i Familieretshuset. Det fremgår blandt andet, at langt de fleste børn, der kommer til børnesamtale i Familieretshuset, oplever, at børnesamtalen foregår i et trygt og forståeligt rum, hvor de frit kan udtale sig om deres familiesituation uden at skulle tage hensyn til deres forældre. I februar måned blev Familieretshuset kritiseret af Rigsrevisionen. I sin beretning skrev Rigsrevisionen: Statsrevisorerne finder det foruroligende, at Social-, Bolig- og Ældreministeriet og domstolene trods flere ekstra bevillinger ikke har sikret en tilfredsstillende effektivitet og udvikling i produktiviteten i sagsbehandlingen i det familieretlige system. I april måned vedtog Folketinget et lovforslag om, at voldsudsatte mænd skal have samme tilbud om hjælp som kvinder. Det omfatter blandt andet en ret til ophold på et krisecenter til sig selv og eventuelle børn. I maj måned blev Familieretshuset igen ramt af et databrud. Denne gang betød bruddet, at fortrolige og følsomme personoplysninger om Familieretshusets borgere og medarbejdere i nogle tilfælde blev videresendt til en privat mail. I august måned faldt der dom i en sag fra Højesteret, hvor der var fokus på samværschikane. Det fremgik af sagen, at det manglende samvær med faren måtte henføres til moderens handlinger og egen negative indstilling til faren. Dommen medførte dog, at moderen vandt sagen. Senere på måneden betød statsministerens regeringsrokade, at socialminister Pernille Rosenkrantz-Theil trådte ud af regeringen. I stedet blev Sofie Hæstorp Andersen udnævnt til ny socialminister. Og kort før jul vedtog Folketinget 2 nye love. Den ene lov giver mulighed for at fratage rettighederne fra en forælder, mens den anden forælder og barnet er på krisecenter efter vold. Det giver sidstnævnte forælder mulighed for at skifte barnets skole uden at afsløre sit opholdssted. Den anden lov skal modvirke samarbejdschikane, herunder forældrefremmedgørelse, i forældreansvarssager. Kritikere er dog skeptiske over den nye lov. Dels på grund af selve definitionen af forældrefremmedgørelse, og dels at den kan blive vanskelig at omsætte til praksis. Vi tager også et kort blik ind i det nye år. Og 2025 byder på mange nye udfordringer. Der kommer blandt andet en række relevante beslutningsforslag til behandling i Folketinget. Liberal Alliance og Dansk Folkeparti har fremsat et forslag om, at pensionsopsparinger i udgangspunktet skal deles ligeligt i tilfælde af skilsmisse. Dansk Folkeparti har fremsat et forslag om et bredere forbud mod polygami, det vil sige at være gift med flere end en person. Kristeligt Folkeparti har fremsat forslag om, at forsvars- og familieretsadvokater skal omfattes af straffelovens paragraf 119. Dermed får advokater, der udsættes for trusler, samme beskyttelse som for eksempel anklagere og dommere. Socialistisk Folkeparti har fremsat forslag om at skærpe straffen for vold udøvet i nære relationer. Dansk Folkeparti har fremsat et forslag om, at delt bopæl bør være normen for børn af skilsmisseforældre. Enhedslisten har fremsat forslag om en national handlingsplan for børn af partnervoldsofres rettigheder. Dansk Folkeparti har fremsat et forslag om at forhindre, at udenlandske ægteskaber mellem voksne og mindreårige anerkendes i Danmark. Flere partier har fremsat forslag om, at anerkendte trossamfund skal anerkende danske myndigheders afgørelser om skilsmisser.
Skilsmissefamilien følger alle sager og udgiver løbende artikler. Og samtidig vil skilsmissefamilien medvirke i den politiske proces ved at deltage i debatterne og indsende relevante notater til Folketinget. Og har du selv behov for hjælp og rådgivning til din egen sag, er du altid velkommen til at kontakte skilsmissefamilien direkte, deltage i vores Facebook-gruppe, finde viden og inspiration på hjemmesiden, følge med på skilsmisseområdet og meget mere. Fortsat god jul.